Hej alle sammen, velkommen til Kaos FIFA og velkommen til endnu en video her på min kanal. Ja, det er altså blevet den tid på året, og det er desværre ikke julen, jeg snakker om. Det er altså i stedet endnu en infovideo fra min side af, hvor jeg igen, som altid, skal forklare, hvorfor jeg ikke har lavet videoer i lang tid, fordi det har jeg jo aldrig nogensinde gjort før. They ask you how you are, and you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it, because they would never understand. Men spøj til side, der er altså utrolig mange, der allerede har lavet joken, både JK, Opinji, FIFA-mat, Merns for den sags skyld, og også en hel masse af jer, der simpelthen har lavet joken. Hey Kraus, hvornår kommer der en ny infovideo om, hvorfor du ikke lavede videoer? Og ja, I er fucking sjove alle sammen. Men det er også lidt min egen skyld, så ja. Jeg føler egentlig bare, at jeg skylder jer alle sammen en forklaring på, hvad det er helt præcis, der er sket. Hvorfor jeg ikke kan lave videoer og så videre. Og altså, så må jeg tage jokesen, som de kommer. Og ja, der kommer til at være mange jokes med. Og der kommer infovideoen, jo Kraus og så videre. Og trust me, det kan godt være, at jeg kommer til at starte med at lave videoer igen, ikke? Men om et halvt år cirka, måske, okay, et halvt år, okay, come on, det er måske lidt overdrevet. Lad os sige 2-3 måneder, så kommer jeg igen til at stå i en situation, hvor jeg tænker, jeg kommer ikke til at lave videoer længere, og så går der en måned tid, hvor jeg ikke laver videoer, og så kommer der en infovideo igen bagefter om, hvorfor jeg ikke har lavet videoer. Så ja, I kan lige så godt glæde jer. Men jeg må indrømme, det er deprimerende at se, at man egentlig bare hver dag mister. Det er ikke, jeg har nok ikke mistet mange subs, men jeg har bare set subsen sådan langsomt falde. Så er der lige røget 2 den ene dag, 5 den anden dag, 3 den næste dag og så videre. Og det kan man godt blive lidt ærgerlig over, selvom det igen er min egen skyld. Jeg kan ikke blame folk for at unsubscribe til en kanal, der ikke uploader videoer. Altså, giv sig selv. Men nemlig også bare det der at se med lige præcis sådan nogen som JK, Pinji, Matt, som er folk, jeg snakker med næsten hver dag. I hvert fald skriver med hver dag. Bare se, hvordan de fortsætter med at lave videoer og så videre, og egentlig nogle gange begynder at savne en lille bitte smule. Det vil jeg gerne indrømme, jeg har savnet det. Så hvorfor er det, jeg ikke har lavet videoer? Det er faktisk ikke engang, fordi jeg ikke har haft lyst til at lave videoer sådan. Det er faktisk, fordi jeg slet ikke har spillet FIFA. Jeg har ikke rørt FIFA, eller det har jeg så nu her på det seneste, men ellers før det havde jeg ikke rørt FIFA i, jeg tror, det var cirka 1,5 måned lige siden slutningen af oktober, så helt ind til midten af december her, havde jeg overhovedet ikke rørt FIFA en eneste gang, jeg havde hverken spillet det. Den lige, ikke engang den mindste del, jeg har ikke engang tændt min PlayStation, og så ved man, det er slemt. Det er først her på det seneste, hvor jeg igen faktisk så sent som i morges kvalificerede jeg mig til FUT Champions, fordi jeg egentlig bare havde lyst til at spille. Det gjorde jeg første forsøg, og så er det klart, at når man vinder i FIFA, så har man lige pludselig lyst til at spille det igen. Indtil man taber 3 kampe i træk, og man så tænker, kæft, det er noget fucking pisspil, og man afslutter spillet, man tager disken ud, knækker det, og så... Okay, det er måske lige groft nok. Men det jeg egentlig bare prøver at sige, det er, at jeg har ikke nyt at spille FIFA overhovedet, fordi FIFA er bare kommet til et... hvad kan man kalde det? Det er noget dertil nu, hvor det er rent faktisk er, altså FIFA er blevet tryhard. Og det er ikke negativt men. Det siger jeg ikke, fordi jeg skal finde på en undskyldning for mig selv, men det er utroligt tryhard FIFA. Da jeg spillede sygt meget FIFA tilbage i FIFA 14, hvor jeg havde spillet over 1000 kampe der, der satte jeg ikke brugerdefineret taktik. Jeg lavede ikke alle de der instrukser på spillerne. For eksempel ham, at han skal blive tilbage, ham, at han skal have en fri rolle og whatever, som man jo kan gå ind og gøre nu. Jeg ved ikke engang, man kunne gøre det dengang. Det kunne man sikkert nok godt, men jeg gik ikke op i det, fordi det var faktisk ikke nødvendigt dengang. Det er det samme nu med, at du rent faktisk ikke engang spiller den formation, du stiller op i. Du laver for eksempel et hold i, I don't know, 4-3-3. En eller anden shit formation, du aldrig nogensinde kommer til at bruge. Og så endgame siger du lige sin 4-1-2-1-2 smal, eller whatever, der lige passer bedst. Og det har jeg aldrig været fan af, og jeg tror, det er derfor, jeg har røget sådan lidt ud af det, fordi jeg kunne ikke acceptere, min hjerne kunne ikke acceptere, at det er det, der skal til. At du skal simpelthen gå lidt mere ved det. Du skal bruge de her tricks her. Du skal bare bruge de der tricks for at rent faktisk kunne følge med i FIFA. Det kunne jeg ikke rigtig acceptere før nu, hvor jeg har prøvet det lidt mere. Jeg synes stadig, det er dumt, fordi hvorfor skulle du lave et hold i information bare for at skifte med det samme indgame? Men sådan er det. Sådan er spillet. Og jeg kan jo ikke blame nogen for det, fordi det er jo sådan, man vinder sin kampe. Det har jeg selv fundet ud af, efter jeg begyndte at skifte formation indgame. Så det er også derfor, jeg begynder at spille FIFA igen, fordi jeg simpelthen bare accepterede, okay, ved du hvad, Krause? Du kan faktisk ikke blive ved med at være shit til FIFA. Eller jo, det kan jeg godt, fordi jeg faktisk er shit, men whatever. Jeg kan i det mindste prøve at gøre mit for ikke at være så skrald igen. Og det vil altså også sige, at når man rent faktisk begynder at spille FIFA igen, så er det jo klart, jamen, så har jeg jo noget at lave video med igen, så jeg har fundet motivationen til at lave videoer igen. Og faktisk, ja, den der Pro Clubs video, jeg har snakket om lige siden, jeg ved ikke engang, skal vi lige finde ud af, hvordan jeg har optaget, hvornår vi optog den første Pro Club video? Skal vi lige finde ud af, hvornår den, vi alle sammen optog den? Okay, jeg kan se her på min computer, at den blev optaget den 27. september. Det vil sige, samme uge, som FIFA 18 udkom i, og det vil sige, altså nu over 3 måneder siden. Det er lidt vanvittigt, og jeg har egentlig ikke rigtig gjort noget ved den. Jeg har begyndt at redigere den, men den har egentlig bare været siddende fast der. Jeg er aldrig rigtig kommet videre med den. Fordi jeg igen altid har lyst til at redigere den, men så lavede jeg ikke rigtig video længere, fordi jeg spillede FIFA, så er det bare sådan lidt om, hvorfor skulle jeg så uploade den? Men
den kommer, okay? Jeg ved godt, jeg har sagt det de seneste bogstaveligt talt 3 måneder, og jeg ved godt, hver eneste gang folk har spurgt, så har jeg bare sagt, den kommer snart, jeg er lige ved det. Jeg skal lige kigge på den, så lige redigeres færdig, den kommer næste uge osv. Og nu så er jeg 3 måneder senere, den engang i nærheden af at være færdig. Men den kommer. Om det så bliver slutningen af FIFA 20, det ved jeg ikke, men den kommer. Men spørg til side, altså sådan helt seriøst. Jeg kan ikke give nogen dato, men trust me. Den kommer. Men måske også grunden til, og det er faktisk et lidt seriøst emne det her, grunden til, at jeg ikke rigtig har haft så forfærdelig meget lyst til at uploade den, det er en lidt anden sag, det er en lidt anden snak, og jeg ved ikke, om nogen af jer på baggrund af det, jeg lige hurtigt siger nu her, kan gætte jer til, hvad det er, men hvis det er, I gerne vil høre mere om det, det er et generelt problem, jeg har med YouTube. Jeg overvejede faktisk, at den her infovideo skulle være sådan lidt mere, hvor jeg kiggede på det, men jeg tænkte, jeg kan ikke bare lige pludselig komme tilbage med en video, hvor jeg bare sidder og fyrer alle mulige pisvæg omkring YouTube og FIFA og whatever. Jeg har gjort en lille smule med FIFA, det der jeg lige snakkede om med tryhard og så videre, men det har jeg egentlig accepteret lidt nu, men jeg har stadig en hel masse problemer med YouTube, og generelt dansk FIFA YouTube, som det er lige nu, fordi der er fandme mange problemer. Hvis jeg har lyst til at se, egentlig hvad jeg mener med det, hvor jeg kommer til at snakke lidt om, også hvor jeg lige så kan komme lidt ind på, hvorfor er ProClass videoen aldrig kommet ud, så vil jeg gerne gøre det i en anden video på et andet tidspunkt faktisk. Så hvis det er noget, I vil se, smid et like på videoen, og skriv en kommentar med det nede i kommentarfeltet, fordi så skal jeg nok upload en video, eller i hvert fald prøve, om jeg kan få en video ud med det, hvor jeg ligesom kommer lidt i detaljer på det, for det, jeg vil faktisk gerne virkelig snakke om emnet, for det er et virkelig spændende og seriøst emne. Udover det, den her video her, hvor mange views kommer den til at få? Jeg vil godt forudsige det med det samme. Jeg tror ikke, den her video kommer til at få særlig mange visninger, og det har jeg det egentlig okay med, fordi at når man ikke uploader lang tid, så er ens kanal helt ved død, og så kommer jeg tilbage med en infovideo på 7-9 minutter, eller hvor langt den her video ender med at blive, og så er det bare sådan lidt, jamen, hvorfor skulle folk have lyst til at se den? Men til jer, der har set den, til jer, der sidder og ser med stadig lige nu, tusind tak til jer. Det er, I er grunden til, at jeg faktisk får lyst, ikke, altså, eller man altid har lyst, ligegyldigt om jeg stopper en lille smule med at spille FIFA eller YouTube eller whatever, I er grunden til, bogstaveligt talt jer, at jeg altid har lyst til at komme tilbage til det igen. Så hvad kan I forvente? OSM-video, var der nogen af jer, der godt kunne lide at se, den kommer tilbage igen i morgen, fordi den skal jeg lave, fordi jeg ligesom har et samarbejde med dem omkring min e-sportsorganisation, I ved det osv. Og egentlig også fordi, jeg synes faktisk, det var meget sjovt at lave, så jeg tænkte, jamen fedt, det kan det være, der nogen af jer, der glæder jer til det. Jeg glæder mig i hvert fald til at optage den og lægge den op. Ellers, hvad kommer der altså op på kanalen? I don't fucking know. Det finder vi ud af. ProClubs. Om 5 måneder, eller hvornår end jeg får den redigeret færdig, det ser vi på til den anden side. Men ellers, hvad der kommer op på kanalen? Jeg finder på noget. Men over det, så er det så gerne at sige en tusind tak, fordi er det med alle sammen. Hvis I kender nogen måske, der har samme spørgsmål, sådan ligesom, hvor har jeg været, og de måske også kunne være interesseret i at se den her video her, så send den nemlig til dem, hvis de ikke har set den endnu, fordi det kan jo være, det interesserede dem at se egentlig, hvad der skete. Men igen, udover det, så er der så gerne at sige en tusind tak, fordi er det simpelthen altid. Hvis I nyder videoen, glem selvfølgelig at gå ned og smid en like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.